2015 har været et sløjt år for klubhuset. Mængden af arrangementer har været sparsomme, og vi har stadig ikke gjort alvorlige tanker om at overtage verdensherredømmet. Som altid prioriterer vi det højere at udøve den ædle aktivitet, det er at indtage øl, gin og brændevin. Vores fan vil naturligvis undre sig over, at der ikke i løbet af 2015 har været premiere på klubhuset The Movie, vi vader i pis. Biografer rundt om i landet har mødt op til flere vrede horder af mennesker, som ville se mesterstykket. Til det kan vi blot informere om, at vi har vurderet, at der skal bruges endnu mere af klubhusets pengetank til at producere et sandt mesterstykke. Vi må desuden gøre opmærksom på, at store produktioner er værd at vente på. Blandt vores venner i den demokratiske folkerepublik Korea går det fantastisk. I løbet af året har man i landet fået unge mænd til at bære samme ambitiøse hårstil som den store efterfølger Kim Jong-un. Det er naturligvis en beslutning, som Kim Jong-un har taget i nært samråd med klubhuset, hvor vi naturligvis mener, at alle i Folkerepublikken må vise respekt for den store efterfølger på så mange måder som muligt. Dette er blot starten. Skål. Et andet vigtigt emne for klubhuset er som altid den evig uforudsigelige organisme, som er legetøjsmarkedet. Den nedlagte produktion af Beyblade, som ligger flere år tilbage, er for alvor ved at slå igennem og skabe panik ude i de små hjem. Det var i sin tid naturligvis klubhusets indflydelse af produktionen. På grundet klubhusets indflydelse, at produktionen stoppede, og den beslutning holder vi fast i, en snortrop af et svagt stykke legetøj. Derimod nyder vi, at Lego stadig styrer showet. Vi er ikke i tvivl om, at Lego Star Wars-serien vil opleve en større succes end den nye film i den kommende fremtid. Ellers konstaterer vi, at den klassiske Lego City serie stadig buller derudad sammen med Lego Chima. Vi noterer os desuden, at actionfigurer fra Marvel-universet støt og roligt markerer sig mere og mere på markedet. Vi håber, at landets børn dog vil fravælge Thor, når de skal have figurerne. Vi kan naturligvis godt se det positive i, at de bruger en figur fra den stærke nordiske mytologi, men det kan ikke opveje, at hans lange hår får ham til at fremstå som en Barbie-dukke. Skål. I det forgangne år har der i Danmark været 2 folkeafstemninger. Det er som altid suverænt klubhuset, der har bestemt udfaldet, således at vi kunne indsætte landets eneste rigtige leder som statsminister, Lars Løkke. Og Lars Løkke vil naturligvis fortsat søge mod klubhuset, når han har behov for rådgivning om driften af landet. Når vi har tid, assisterer vi ham som altid. Men vi har dog også vigtige ting at lave. Vi vil benytte lejlighed til at udbringe en skål til Lars. Så tager vi brændevin. Skål. I 2015 blev Times Person of the Year Angela Merkel. Vi undrer os naturligvis over, hvordan det kan være tilfældet, når Vladimir Putin igen var nomineret. Putin er som bekendt en god ven af klubhuset, og når han samtidig leder verdens næstmægtigste land med hård hånd, bør ingen andre af de nominerede stå med en chance. Vi vil naturligvis diskutere situationen med Putin i det nye år over en kop vodka. Skulle man endelig vælge en af de øvrige nominerede, burde Donald Trump klart stå over Merkel. En af de klubhusets bedrifter i det forgangne år har været ændring i registreringsafgiften. Vi fordømmer i klubhuset al offentlig transport, og vil naturligvis gøre, hvad vi kan for at udrydde det helt og aldeles. Dette er starten. Skål. Vi er i klubhuset klar over, at folk overalt i landet ønsker vores rådgivning. Og siden vi i 2011 sendte installatør Knudsen afsted og åbnede Sjællandsafdelingen, har flere andre dele af verden ønsket sig en afdeling. Derfor har vi i 2015 sendt overlærer Pedersen til Læsø for at åbne en afdeling der. De øvrige medlemmer bliver foreløbig omkring hovedafdelingen i Hjørring. Danmark udvikler sig i en uheldig retning. Man skulle til tider tro, at befolkningen aldrig har hørt om smid ud og køb nyt tendensen. Genbrugsbutikkerne skyder op som små paddehatte, og alle enhver forsøger at sælge deres brugte grydeske for en 5'er. Klubhuset er stor modstander af alt genbrug, og vores opfordring er, at frem for at sælge den trøje, man er blevet for fed til, så brændes den på bålet og en ny indkøbet. Husk i 2016 at lede efter det smukke koncept som smid og
smid ud og købe nyt er. Vi må også mindes de store mennesker, som i løbet af året er gået bort. Mest markant er det den folkekære komiker og generelt nydelige mand, Jan Monrad. Vi husker ham især for hans fremragende samarbejde med Søren Rislund. Især kommentatorarbejdet i det vildt populære Hund og Hund imellem er uden sidestykke. Kim Jong-uns gode kammerat og rådgiver Kim Jong-gon afgik i går ved døden i en trafikulykke. Yang-gong stod for samarbejdet med Sydkorea, og selvom det naturligvis berører os, at en af Kim Jong-uns gode venner er døde, må vi samtidig påpege, at vi er store modstandere af samarbejdet med Sydkorea. Også Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud måtte vi tage afsked med i starten af året. Som alle naturligvis ved, var Abdullah regent i Saudi-Arabien, hvor han først regerede fra 1995 til 2005, da den daværende regent, hans halvbror Fahd bin Abdul Aziz, efter et slagtilfælde ikke kunne regere landet. Efter Fahds død overtog Abdullah embedet og har igennem hele sin regeringstid været i tæt kontakt med klubhuset, som har fungeret som konsulenter for kongen. Desuden måtte vi også sige farvel til en af Danmarks store sportshelte, Guldharald. Guldharald forstod, at man ikke kunne lave noget som helst seriøst med amatører, og var med til at få omvendt DBU, så vi i Danmark fik professionel fodbold. Ære være alle deres minde. Så skal vi se. Det må nok. Det bliver en rød Aalborg. Det er et par ældre herrer, vi skal minde. Skål. Når vi netop har mindet Harald Nielsen, må vi også huske på, hvordan DBU igen sejler. Eneste årsag til, at Danmark ikke kvalificerede sig til EM, var, at DBU nægtede at lade Morten Olsen bruge klubhuset som rådgiver. De har nu indsat en nordmand i stedet. De er målløse. Året går på held for de fleste, men i klubhuset har vi valgt at lade år 2015 fortsætte ind i det nye år, hvor 2015-udgaven af klubhusets julefrokost blev afholdt i et vildere omfang end nogensinde set før. Og skål til kameramanden derovre bagved, jeg kan se, at han står og drikker øl. Igen i år har vi været på udgift efter personer, som har udmærket sig nok til at modtage den prestigefyldte Ræveorden. Men vi må igen konstatere, at ingen personer har udmærket sig ekstraordinært nok til at modtage denne. Vi vil som altid også benytte lejligheden til at takke vores samarbejdspartnere i det forgangne år. Her vil blandt andet tale om Bjesken, Body Holly og Peggy Sue, City Pizza, Pizza Ciao, Super Sandwich, Menu Jørgen, Tuborg, Bombay Safir, Slagter Bay og mange andre, som ofte kontakter klubhuset for rådgivning i diverse krisesituationer. Vi vil ligeledes takke vores fans for det forgangne år og gøre det meget klart for jer, at 2016 bliver ekstra spændende for alle jer. Som konklusion må vi slå fast, at det har været helt og aldeles fremragende år for klubhuset, og vi ser med stor forventning frem mod det nye år. Skal vi nok lige... Det kræver koncentration. Gud bevarer klubhuset.